Ret centralt placeret i maleriet er der tre soldater. Hvorfor? Hvad laver de der? Det er påfaldende, at ofte i Rubens værker, så ser vi militærpersoner med hjelme og våben. Hvorfor den her særlige opmærksomhed på militæret? Er vi i krig eller hvad? Det må undersøges. Hvad er det for nogle soldater, og så hvis vi lige prøver at kigge på hjelmene, så kan vi se, at det er noget, der interesserer Rubens. Han har blandt andet tegnet de her hjelme. Paradehjelme, og hvis vi kigger på en anden af Rubens tegninger her, så er den ligesom formet sådan lidt delfinagtigt. Meget fine tegninger. Rubens havde jo også et større bibliotek, og i det bibliotek kunne man finde den her bog hvor der er rigtig mange bud på, hvordan soldater kan se ud. Og man kan også se i forhold til rustning, at det er noget, som Rubens forholder sig til, også rustning i bevægelse. Der er mange værker af Rubens, hvor der indgår soldater, også med meget flotte hjelme. Her er det fortællingen om San Geo, der slår dragen i her. Og her er det tigerjagten, hvor vi også har et par soldater med rigtig fine hjelme og sådan. Når Ruben skaber sine soldater, så er det ikke hans samtidssoldater. Han kigger lidt tilbage i tiden. Her har han så fået fat på et par træsnit fra Burgmeier, som han her tegner og nærmest levende gør på den her måde. Der er mange inspirationskilder for ham i forhold til militærudstyr. Det er faktisk også en ret interessant historie, fordi det peger hen på en af Rubens metoder. Det her er en tegning skabt af en anonym kunstner, efter et forlæg af Raphael. Det køber Rubens, og så går han ind og gør det lidt bedre. Det vil sige, at han retuserer lidt. Han putter lidt hvidt kridt på, og der kommer lidt rødt på. Han skaber noget mere dybde. Det var en af hans måder at arbejde på. Få fat på andres tegninger af interessante motiver, og så lige gøre dem lidt mere rubenske. Her er der også et forlæg Mars for Rom. Og så er der noget ret specielt med den tredje soldat her. Det er som om, den ene halvdel kan ses igennem søjlen, og hvorfor nu det? Det er simpelthen et spørgsmål om, at der er gået noget tid. Det er jo over 400 år siden, at det her er blevet malet. Og undervejs, så sker der en afplejning i malingen. For fortællingen er, at soldaten er malet først, og derefter er søjlen så er den blegnet undervejs. Det har ikke været tænkt til at være en gennemsigtig søjle. Men det er teknisk nemmere at male hele soldaten og dække den til med en søjle, end at male søjlen, og så male en halv soldat. Men hvad så med våbenet? Det er noget, man kalder partisan. Og partisan er sådan et spydagtigt våben. Og her er det den fine version med kvaster her. Skiftet har formodentlig været tre, og de her små nitter, har været en eller anden form for metal. Tanken var, at hvis man var i kamp, og nogen med et svær for eksempel ville hugge spydet over, så ville sværets klinge glide af på de her nitter. Hvordan brugte man de her partisaner i krig? Jo, der kan man så se i den her bog om krigens kunst. Ja, ja man holder den og så tænker man, at man stanger modstanderen. Men nu er vi jo relativt indendørs i vores mineri. Vi er ikke i en krigshandling som sådan. Vi er hos kongen, men det giver måske også mening, at der er et par vagter. Men der brugte man også de her spyd på en mere sådan ceremoniel måde. Vi kan se i det her værk af en anden kunstner, som forestiller Louis den 13. kroning, at hernede foran er der et par militærpersoner, og personen her til højre har netop sådan et partisan med kvast. De benyttes jo stadigvæk tydeligst i London, hvor kongens garde jo har de her partisaner med kvaster og det hele. På spørgsmålet om, hvad er det for nogle soldater, så kan man så sige, at vi at kigge på deres udstyr, så er der altså ikke nogen fra Rubens samtid. Det er nogen, at Rubens har skabt i forhold til de her forskellige forlæg, vi har kigget på. Så kommer jeg til at nævne indledningsvis, at vi er i krig eller hvad. Det er så komplekst et spørgsmål, så det må vi heller kigge på næste gang. For der er altid noget, der er aldrig ingenting.